Ja, mit navn er Martin Jensen, og min nye roman, som lige er udkommet på forlaget Klim, hedder En fremmed klippe. Og den foregår i en lille flække i Wales i 1848. Baggrunden for den er, at jeg er kommet i den lille by Tregaron igennem 35 år. Og i alle de 35 år har vidst og fået at vide, at bag ved hotellet, der var en elefant begravet. Den elefant var død af blyforgiftning i 1848. Det er jo en fascinerende historie. Og jeg har længe gået og vendt og drejet den i hovedet, indtil jeg sidste år ligesom fandt ud af, hvordan jeg kunne bruge den litterært til at skrive en roman. Det har jeg så gjort nu. Og romanen fortæller selvfølgelig elefantens historie, men den fortæller også meget andet. Den fortæller om hvordan det er at være fremmed i sit eget land. Den fortæller om en kærlighedshistorie, som binder an tilbage til de gamle walisiske sagn og legender om Kong Arthur og Tristan og Isolde. Og den giver endelig et billede af livet i en lille by i 1848. Mange af mine romaner, og især mine nutidsromaner, beskæftiger sig netop med livet på landet i den lille by, i det lukkede samfund. Og det gør denne her så også.